Kasper, tre kampe, 11-0 i målscore og to mål. Sæsonens første for din fod her i kampen. Hvordan oplevede du? Det var sgu fint. Altså det var dejligt at få scoret igen. Man kan sige, at vi kører ind i kampen, som vi skal fra start. Altså vi er i fuld kontrol det meste af kampen, og føler egentlig, at vi til tider spiller Nordsjælland ud af banen. Så på den måde, så var det egentlig det, vi havde håbet på, at vi kunne få vores egen spil til at fungere. Så vi er selvfølgelig godt tilfredse lige nu. Hvad er det, der fungerer så godt? Jamen altså, vi har jo bare ufattelig mange spillere. Man kan sige, at nogle af dem, der ikke får spillet i Rumænien i onsdags, de kommer ind og spiller i dag og er friske og får bevist fra starten af, at de er lige så gode som dem, der spiller i onsdags. Så på den måde, så viser det, at vi har en ufattelig god bredde, og det gør også, at vi skal også i det europæiske gruppespil, så alle ligesom kan få kampe, og vi kan få holdt alle i gang. Det bliver det vigtigt for os. Så på den måde, så er vi selvfølgelig godt tilfreds. Og dem, der ikke spillede i onsdag, så blandt andet dig selv, der lige sad med en lille skade. Nu kommer du ind her og scorer to mål. Du er en del af de her mange kantspillere, som gør det rigtig, rigtig godt. Hvordan er den her hårde konkurrence? Nej, men altså, jeg vil sige, at i en klub som FC København, så skal der være stor konkurrence. Og med tanke på, at vores mål er at spille europæisk gruppespil hver eneste sæson, så skal der også være 4-5 dygtige kantspillere. Så på den måde, så er det forhåbentlig noget, der kan med til at skærpe os alle sammen. Og jeg synes, at indtil videre, der har vi alle kantspillere stort set har leveret på deres højeste niveau. Så på den måde, så er vi selvfølgelig godt tilfreds og håber selvfølgelig på, at vi kan gøre tingene færdige på onsdag, så der venter os endnu flere kampe fremad, så alle de også kan få masser af spil med noget. Der venter også allerede en rigtig, rigtig vigtig kamp onsdag mod Astra. Hvad forventer du der den? Nej, men altså det bliver en lidt anderledes kamp med den her mod et hold, som formentlig vil stå lidt lavere i banen, og et hold, som måske har lidt flere af deres kvaliteter rent defensivt end offensivt. Så på den måde, så skal vi selvfølgelig være rigtig skarpe og være koncentreret på de åndsparker og de dødebolde, som de nok vil prøve at lægge lidt pres på os med. Så på den måde, så bliver det en lidt anderledes kamp end den i dag.